Yo, what up boys and girls, og velkommen til den her YouTube-video, hvor vi i dag kigger nærmere på en af de allerførste Duo Cash Cups i den her season. Der er altså nye danske talenter på Kristin, og især Marius Kau har for tiden fået rigtig meget fart på, han sidder på Twitch og streamer for flere tusind viewers lige pt, fordi han er anset som den bedste creative-spiller i hele verden lige nu. Så gående ind til den her FNC, så stiller vi os alle sammen det naturlige spørgsmål. Kan Marius Kau måske blive den nye Thomas HD? Det finder vi ud af i dagens highlights. Marius top 10 chat, ja eller nej, I har kun et minut til at lægge jeres kanal på, så skal jeg være ASAP Rocky. Hvad var det han sagde der? Sagde han 30 tick? 30 tick ville være godt, eller hvad? Er det sådan, matematikken fungerer? Hvad sker der? Det er ikke godt det her. Hvad laver han? Nej. Hvad laver du? Margot ryster! Nej. Okay, nu er han gået, han er god type shit. Nu er han godet igen nu. Ikke så fejl. Han er fucking locked in nu. Han er locked in. Du kan gøre det igen, hvis der måske. Det kan være med, at du logger ind i din sovemål til sådan noget lort der. Du logger ind, mand. Yep. Lille FFA. W tag. Åh, lå under 4 kills. Grind helt vildt, eller hvad? Ikke kun på sovemålet her på tiden. Efter i dag. Hvad flækker? Jeg har low key potentiale i Fortnite, så... Har du noget low-key potentialet. Jeg føler, du har high-key potentialet. Har han? Ryk kæmme, maybe. Hvorhen? Du er så god til at glæse ind med den her disco. Du kan se, at jeg har potentialet med den. Han sidder bare og lyver til sine venner og sådan noget. Det er crazy. Nej, han har potentialet. Han har ikke work effen overhovedet. Han har ikke grind nisser. Men han har potentialet. Wow, jeg lavede sjov. What the fuck? I don't know who he's talking to. Okay, du skal ikke sige størst grinder, bro. Jeg spiller mere solo end dig. Ja, du har low gear på grinden. Bang, bang. Der ligger lige fire. Jeg troede, det var splashes, det der, fordi der var så mange fisk. Oh my god. 9 splash. Men chat top 10. Top 14 ramt. Haku awareness her. Det er nogle wild gums. Eller jeg er ikke helt dum. Næh, spørger han en tanke der, chat. Er det sandt? Oh my god. Fred would never. Han var tortnet ind der, død. Han er sgu dygtig til det computerspil her, chat. Det kommer man altså ikke ud om. Det kan godt ske, at der er mange NPC'er, der fanboyer ham rigtig meget, men han er satme også dygtig. Ja, hun fans, hvis du er god nu. Nej, det er ikke helt sådan, det fungerer. Spil alle dine masser. Det er svært. Der vi rotate det der. Så 12 sæt væk. Der vi fucking rotate. Og 7 solos. Det her, det bliver dog, altså vi skal virkelig dybt ind. Der er 17 mand i liv, og vi er halv, eller 5 mand i liv, og vi er halvvejs igennem sidste moving. Nice, Siphon coinen popper off der. Det er huge. Fuck. Har vi dræbt hinanden? Nej. Nej, og du får endda Siphon. Ja. Åh, han er 1 HP. Han er 1 HP, hvis han dør, så får han Siphon også. Wow. Vi dræber hinanden, altså... Wow. Jeg slider bare... Bøger med lang tid stake oxyfilet. Jeg bliver simpelthen nødt til lige at logge ind her, chat. Jeg bliver nødt til lige at logge ind for et Marius lag game her. Så kan jeg tænke over, hvad det er, jeg lige skal have spist bagefter. Jeg vidste faktisk slet ikke, at Marius var så god til at tabe, som han var i sidste game. Det overraskede mig sgu lidt, not gonna lie. Jeg ville gerne indgame, men jeg har glemt det igen, chat. Jeg har glemt at åbne indgamen igen, så hvis den bugger, så kan jeg ikke lige vise, hvordan det gik med Thomas og Gino. Hvordan gjorde de første game? Spiller, nummer 26 i første game. Alright now! Men det kan godt ske, at den bliver bedre, jo. Kig! 80! Det er værd, der gør meget værre i hvert fald. Han er farvæk, han har væk. Okay, chill. Trip han er i lobbyen. Han har faktisk gjort det værre. Oh my god! Sådan nogle små ting der. Bare lige hjælp duen med lige at sætte rampen der. Dash, kom. Jeg har ikke. Okay. I would never. Har du god match? Okay. Vi skal... Hvor er det vildt, at de sidder og snakker ingame. Jeg ved ikke helt, hvor glad jeg var for det der lægerdrop der, når de ved, at der er folk på det her læger, der var om bag dem. Men fuck it. Det ser ud til, at det er rimelig godt.
kigger. Noget mere unstack det her game her, end det sidste var, chat. Sidste game, der var lidt 20 mand liv i sidste moving. Har du ikke fest med? Sidst versus. Bro, det er sjovt med sådan nogen, hvordan folk er forskellige, right? Fordi der er nogen som Marius, der bare lyder sådan helt calm, hele late game. Og så er der folk som Sangel, der lige skriger allerede i årsporten. Flækket. Ham her. 60 ud. Ja, altså. Okay. Den puller væk. Jeg er god, Mads. Han er hernede. Please reload lige. Hold kæft, hvor er han, altså. Okay. Vi kan tage ham væk. Tag der. Jeg kan flyre det, kom. Flyre den også. Flæk. Jeg tror ikke, han har pyret på hånden. Sidder du der, hva'? 60! No mind. Okay. Det er vores mønster. Sæt der, kigger! Et liv! Jeg driver ham. Nice, det var Chino. Og Thomas og dem har haft det okay igen. Oh my god, jeg troede lige, han sad fast. Tristan er typ for soppet. Det de har haft det. Kigger ned igen. Gennemskyld mange gange nu. Hva? Tag op, det er ikke vores. Noget, han virkelig er god til, det sådan. Altså, han er fandme fuldt ud effektiv hele tiden. Jeg kigger ned. Jeg kan man godt se creative. Åh, jeg blev... Hvad f***? Giv mig en banan. Blev han lige DMR'et, eller hvad skete det lige? Fandme, du sniper. Har du big? Nej. Okay, jeg har kun slashes. Man kan godt se sådan nogle gange, hvor alle de der creative skills, de lige bliver handy chatters. De der edits der for sådan konstant at finde vinkler og lave nye angles og sådan noget, skyder på folk på. Jeg spiller dig seng. Kom her. Faren, de lader noget damage i det her late game her, det er crazy. Jeg kom til ham. Jeg har dash. Tag der. Bare tag ham. Han kunne lowkey give dashcoinen til Sangel nu, så Sangel også har dashes. Kom. Gå ned. Han er sgu dygtig til det computerspil her, chat. Her, tag det. Nej, du tager. Han er ikke god. Skal jeg gå op? Her, tag der! Nej. Siphon også. I boksen. Chill. Altså, please våben frem, og så... Siphon. Boink. Please, bare fucking spil lige op, det er ligegyldigt! Dash væk, så du ikke... Oh, han stopper... Nej. Så jeg ikke vinder den her, så ved jeg ikke hvad. Altså, jeg tror aldrig, jeg har haft så meget healer i min... Og splashes. Han tog ikke splashen, eller hvad? Jeg tror aldrig, jeg har haft så meget healer i mit liv i en kæske, fanden. Han tog ikke pladsen. Så lige bytter guldtag ud med en anden guldtag. Jeg har tag på ham. Holy shit, mand. Han er fandme dygtig til det computerspil her, chat. Det må man skulle sige. Nice. Er du rig? Jeg har lige svaret på det, men jeg er rig på oplevelser og venner. Det er alt, hvad man skal bruge. Så har jeg en kæreste og en hund, bro. Teoretisk set, så rig er individuelt, you know? Min definition af rig, så er jeg rig, you know? Hvis du snakker om Bill Gates-type rig, så nej. Gift nu af subs, please. Jeg er kontanthjælp og struggler med at betale med mig. Please gift 100 subs. Brug her Orange Lobsters i baggrunden og siger det der fis der. Bro. Det er fake. Det er fake lobsters. Var det ikke dem, du havde på? Jo. Det tror jeg ikke, du skulle have sagt. Nu tror jeg, at chatten virkelig slår mig ihjel. Det er lidt crazy at have orange lobsters på i byen, chat. Det er ikke smart. De er købt på lån, sandt. Flik allerede færdig med e-daten. Jeg tror ikke, han er tilbage nu. Det er nogle fede sko, ja. Afbetaling, yep. Chat, jeg kan huske i gamle dage, da sådan en afbetaling var på sit højeste, da sådan en kviklån og afbetaling var på sit højeste, der kunne du købe pizza på afbetaling. Altså, det var fandme tider, det var. Det var crazy. Der kunne du lige afdrage 9 kroner om måneden, og så ville du ende med at betale 200% for din pizza. Det klotcher godt lige nu. Det gør den sgu. 5 byg tilbage. Ikke flere healing nu, så vi skal bruge refresh nu her. Han håbede lige på, at der var en, der kom på sin venstre side. Gør han ikke. Top 10 er ramt dog. Jeg har glemt at fyre en prediction. Han er hårdbilds også. Er det herinde? Det tror jeg ikke, det er. Det kunne godt ske, at vi lige skulle have været en enkelt box længere frem. Han finder et godt spot her, hvis ikke han bliver opdaget. Det her, det er rigtig godt. Nu er det rigtig, rigtig godt.
Han fik også medkit. Der ligger flere medkits også. Plus zonen puller sådan lidt mod ham. 4 medkits han kan spille her. Oh my god, så er hans match. Han er 5-5-5. Ja. Minien før medkitsene her. Han har ikke tænkt sig at spille. Vi skal ned lowgun på en eller anden måde. Men vi har så mange match, vi kan basically bare blive ved med at spamme. Hvis vi lige håber på, at Hyde de ikke lige hopper ned på væg her og begynder at slappe. Eller være lidt nederen. Nu bliver det sådan lidt svært at finde en spot. Det her, det burde være rigtig godt. Okay. Der er heller ikke nogen, der lader ham gøre det. Han var heller ikke kommet for chat bare at spille med kidsene i boksen og få top 2. Eller ikke top 2, men sådan top 4, top 3. Han var sgu kommet for at komme ud af boksen bagefter også og prøve at clutch. Damn. Hilo er ikke imponeret. Hilo er not impressed med det clutch der. Not impressed. Vanyak og Swiss ser ud til at vinde gamet. Eller hvad? Det kommer lidt an på, hvor Vanyak han... Hvor fanden er Swiss henne? Noget lukker, de har vundet. Holy shit, når Luton har også sluttet gamet med. Godt clutch til Thomas. Jeg må nok hellere også lige få sagt det. Grunden til, at Chino han spiller sammen med Thomas, det er altså fordi, at Queasy han er på skiferie lige nu. Sangil og Marius ligger for fjerde. Vi har Thomas og Chino på en 9. plads lige nu. Vi skal finde Pablo, han ligger nummer 14. Og så har vi et dansk hold mere, det er altså Loki og Kubi, der ligger nummer 32. Og så et ekstra hold, som jeg altid glemmer. Mester, jeg er bandet på Twitch, manden lige nu. 4 point. Ikke det bedste. Ej, fuck it. 230 below. Jeg bliver nødt til at logge ind her. Jeg tror fandme, Thomas han er tabemanden i dag, chat. Det er faktisk sjovt, chat. Jeg har hørt Thomas sige en gang, at han kunne være en top. Hvad fanden var det, han sagde? Jeg kan ikke huske, det er også længe siden. Jeg har ikke lyst til at miskode dem. Men han sagde i hvert fald, at han kunne også være en top spiller, hvis han tabede IGL. Så jeg tror vi på det, ja eller nej? Eller er Thomas' qualities for det meste i at frag ud? Jeg har sådan lidt sådan, hvis Thomas han sådan øvede sig i ting, så tror jeg lidt, at han kunne blive god til de fleste ting. Men jeg tror ikke, han har lige så meget interesse i at være crazy IGL og tabemand. Lidt sjovt at se ham være ham, der leader lige nu. Det viser nok også lidt om, hvor Chinos ekspertise den ligger henne. De tager altså searcher også, til dem af jer, der ikke lige har headset på. Jeg har faktisk fået lowgun nemlig godt her, at de får også flere charges på deres dash. Det ser ud til, at de har masser af matcher, så jeg ved ikke, det ligner ikke, at de har fået noget refresh, men de har bare brugt deres mobility rimelig fint her til at starte med. De her zoner her, der kører rundt i det her underworld-område her, de er dog som regel nogen, der bliver rigtig stacked i slutningen. Fordi at alle løber rundt med det her dash-effekt her, hvilket gør, at man ikke skal bruge så mange mats, hvilket gør, at det er nemmere at defende sig selv. Det var faktisk en rigtig god idé, Thomas han havde der, men jeg tror lige, han glemte, han havde den der... han har Olympic-coinen, hvilket gør, at han flyver meget, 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 meget højere end alle andre, når han laver det der sprinthop der. 3 splashes på ham. Det ville nok være noget, han skulle bruge. Godt pump. Rigtig gode skud for Thomas her. Jeg tænker, vi skal have den her DMR skiftet ud med en almindelig AR nu, eller er den bare så crazy? Det kan godt ske, at den bare er så vanvittig, at man bare spiller den. Det ser ud til, at vi bare siger fuck it, vi har DMR'en, det er sådan det er. Altså ikke dem, der har Hayden, vi lige prøve at se, hvem der er, der løber rundt deroppe, måske Fred. Trip, ja. Jeg reachede lidt der, jeg håbede, at det var dem, men jeg havde ingen hændelse. God lægerskift her for Thomas, ser ud til, at han også har væggen på. En her, de claimer læret fuldstændig. Chino er helt nede på absolut et tick til zonen dog. Han kan altså ikke gøre noget som helst herfra. Lidt uheldig, hvad jeg lige ser på der. Jeg ved ikke lige helt, hvad der skete, men I guess Chino, han spacebar den, vi fik lov til at dobbeltklikke lige hurtigt, så er han lige ude i stormen og vende. Så det går altså ikke, når man kun kan tage et enkelt tick. Thomas alene igen. Top 5 lige nu. Ikke nogen mats overhovedet. Løber rundt, dasher, det er altså rigtig godt det der. Jeg tror måske det var Trip og Fred, han lige hurtigt teamet med for at få dræbt ham, spilleren på midtgården der, de får en top 5. Og jeg tror at Trip og dem går hen og vinder det game her. Nej, vent, Freddy er død. Trip har ikke noget healing overhovedet. Nå, det var tæt på. Jeg troede lige den var der.
Jeg troede lige, den var der lige hurtigt, mand. Holy shit. Okay, men Fred og Trip med et godt game også, så får de også lov til at komme lidt på bordet. Det her, det er altså efter 4 games. Chico og Trulix, det er altså dem, der lander på Marius og dem. De ligger nummer 1 lige nu. Thomas og Chino ligger nummer 2. Marius og dem er faldet ned som nummer 6, fordi de er døde et par gange off spawn. Vi har Pablo på en 18. plads. Freddy og Trip rykker altså stort set på sidste pladsen op som nummer 21. Loki og Kubi op som nummer 24. Scroller en lille smule mere, så har vi ham her, Ferns her, som åbenbart danske ligger nummer 36 nu. Og Dexia og Eclipse, de ligger altså nummer 40. Kan dem ligge nummer 1 danskere? Nej. Nej, men det kan godt ske, at der kommer en ny nummer 1 efter det her game. Pas. Kom op. Okay. Bare find mig, jeg kommer til dig. Damn, jeg har sådan en krille i min hals for tiden, chat. Det er næsten som om, jeg har sådan en vandboble i min hals. Det er fucking annoying. Fisk. Bare ned her altså. Jeg spiller mig der. Nede venstre, mener han, men ja. Ja, og så sidder. Eller ja, det kan godt ske, han med en højre side af zonen. Ja, 17 hårde. Jeg bliver slået ned. Hvad fuck? Kom. Kan du komme op? Ja, du skal splash. Ja. Splash også. Vinder bolden. Hvorfor er det, at Mario sådan er så rolig i sin stemme? 24-7? Jeg fatter ikke, hvordan han gør det. Sådan like, selv når han bliver sprayet ned der, så er det bare sådan, du skal splash. Oh, han er crazy. Det er crazy så calm han er i sådan nogle situationer her. Det er bare peak stress. Så er det bare, du skal splash. 15. Okay, pop på. Jeg tror vi hopper. Der er mange i NA, der altid har været meget calm chat, men det var fordi, det var lidt sad ting altid. Nitten bills, en enkelt eller to omgange fest. Begynder at komme mange point her. Top 16 var der, hvor han ramte sololydet, Jot. Får de 10 bygge mere der. Dejligt at se. Det her, det er rigtig godt. Oh, what the fuck, var der lige en inde på den anden side af væggen? Spiller tilbage? Ja, okay, ikke helt tilbage. Han åbner bare op hans vej. Der er fandme folk, der kommer derinde bagfra. What the? Hvad? Altså, det er så uheldigt, der bare lander ind. Og hvor spiller Thomas med Chino? Hvem kan svare til det? Kom, lad os svare i kor. 3, 2, 1, nu! Weezy er på skiferie. Luk røven, din ass! Fantastisk. That's crazy. Det er just lækker i dag, når jeg måtte type, jeg arbejder hårdt for det. Hvad synes du om Dogecoin? Jeg er ikke så meget til de der meme coins, mate. Jeg synes, det er lidt pointless, men hey. Number go up, everyone happy. Hehe, kæk, kæk. Kan du ikke have pinnet af Chris her på ferie? Ja. Samme trøje hver dag? Ja, jeg har kun én trøje, bro. Det er crazy så rige jeg er til, at jeg leger flere t-shirts. Gift lige 100 plis. Ilo lån mig lige 0,2 EVE på Blast. Hvor det padlede sig, eller? Trip i endgame. Crazy. Åh! Oh! Nah, hvis han havde 200 ham den anden på en eller anden måde, det havde været... Altså, så meget... Det er worth for dig, jeg er på din kode. Du spiser guld på mig. Ja, altså, det er ikke, altså, du spurgte Ilo, du, altså, jeg havde nok sagt ja. Men nu har du spurgt Ilo, så det er sådan lidt. Og optionen er åben for Ilo. Svaret fra Ilo, det var, tror det er Palace. Grinder ikke piratspil uden 2,25. Jeg tror, jeg er en bug lige nu, der gør, at det kun er 2,2 dog. Oh, vent. Thomas død. What the fuck? Loki Kubi, okay? Thomas er død, siger du. Reagerede lidt fuldt på det. Nej.
Du så ham pumpe ind, og så sagde du, åh, oh, det havde været crazy sådan noget for ham. Nåååh, ja, true. Det er true. Det var fordi, at jeg blev ved med at se den næste. Ja, det var ikke. Det var fordi, Maria, hun begyndte at støvsuge. Det står her. Ha, helvede dumme Maria. Dumme Maria, altså. Dumme Maria. Ah, jeg kender det, chat. Dumme Maria. Det var lidt vildt, de gik en ned for så at prøve at pickaxe en op senere end. Det kan godt ske, det var mig. Og det er nemt at være ham den fede på backseat gamen her. 6 splashes, 2 medkits. Er det nok? 2 medkits, 2 flops, der vinder splashesne. Det kunne godt lige en sejr for chatbot GPT her. Eller hvad? Han har også lige et par sekunder på... på hvornår at han startede sin medkit set ud til. Ja, det ser ikke helt godt ud for Mavi. Nej, jeg tror du har ret. Ej, han missede din splash. Han kastede en splash. Han missede en splash, bro, hvis du går tilbage. Det gjorde de faktisk ikke engang. Det var ikke engang så godt det game, de fik. En sjæl plads på Thomas og dem. Marius, dem ligger nummer 9. Pablo og dem ligger nummer 15. Vi har Freddy og Trip som nummer 17. Loki og Kubi op som nummer 19. Skal vi scroll en lille slat her for at finde den kære... Men hvor fanden? Der er Ferns nummer 25 nu. Og så har vi Dexi-manden. Som nummer 40. Jeg bliver nødt til at logge ind her. Nå, det er hele teksten, det der. Jeg bliver nødt til at logge ind her, fordi Marius og dem lige vinder en cash cup her. Det ville være lækkert. Nå, final bossen, han åbenbart er den nye bedste spiller i hele verden. Så ville det jo være nice lige at begynde at vinde nogle turneringer også. De har faktisk spillet godt i det chat. De ligger langt over, på trods af at de er døde hvad? Er de døde 2 gange off for en chat? Fisk. Jeg kommer til at få splash for os også. Rimelig flot. Loki. Langt de fleste mennesker, der dør 2 gange offspawn, så siger man så, at turneringen fandme over. Han løb 50 ud. Fuck, sker der? Åh, oh, han bare fuld pisset af sin teammate her. Okay, det kan loot. Der ligger medfint lige under mig, jeg sagde det lige. Oh my god, der var en anden, der gik efter det nøjagtigt samme tid. What the fuck? Skal hele vejen ud venstre her? Yep. Flik, du bliver 200 pumpet. Hvor er det vildt, at de ikke... 3, 2, 200. Vi kan tage væggen, hvis jeg. Nej, spiller lang igen. Jeg kunne tage den på mig. Den fisser ikke, hvad fuck. Den fisser bare ikke, ja. Kan du stoppe mig? Hvordan? Jeg fisser den. I er fisten. Kom bare ned, Lo. Slide. Det er godt det her. Det er godt det her. Jeg finder dig. Det var godt, han ikke i hele vejen ned, Lo, der. På den testet læres. Ja, jeg ser. Og han havde så meget momentum, så han sagt, at han kom ud af front. Nej, kom, Nikon. Nice. Det er min væg, det er min væg. Der er også metal der nok er blevet droppet for ham. Åh, hvor er det ærgerligt, den falder hele vejen ned. Kan fiske den, kan fiske den. Jeg kan bare tage start. Okay. Kan vi rotate mod der? Oh. Er han lige 10 meter ud? Hvor meget har du også? 300 wood, 60 år. Eller 6 år. Op i zone. Space. Cracket. Oh my god, skyder han bare lige gennem tøjet. Fuck it. Jeg der er en fransk mand. Der er en fransk mand, der allerede har klippet det der, så jeg kan hacker. Lige under, lige under. No man. Nice. Få det, få det. Har det. Og ny fisk. De kigger bare, du ved. Okay. Jeg fik match. Okay. Jeg har fucking meget ud. Ja, har du healing? Jeg har splashet for. Okay. Ja, 16 bills. Fucking loot steal igen, det er disgusting der. Nej, det spiller også. Nej, det... Men der er en over dem, der tager alle aggroen lige nu. Det kunne godt gå hen og blive rigtig godt det her, Loki. Gå ned. Jeg ser det. Der gik planen lige fra, at vi tager height til, vi går ned nu. Nok ikke en helt dårlig plan, dog. Kig ned. Jeg tager, vi skal lade ud. Ja, her til der. Kan du få det spiller. Lad os spille ud. Jeg åbner her. Hvad har du? 3 matches. Ja, så. Hvor mange
Okay, de får alle matchen ned, lukker en dør. Vi kan gå op hejt her bagefter. Ja, er det du? Okay. Jeg går ind. Han kunne ikke lige... Nice. Han kunne ikke få det sidste wood, eller hvad? Jeg død, nej. Han er lukket. Oh, nej! Oh my, jeg troede lige, de havde den et øjeblik. Ej, maybe turnering sejr her. Jeg tænker, han selv går ind og kigger lige på bordet. Jo, de ikke. De ender på tredje. Sangel Marius. God kop, må man sige dog. Døde to gange offspawn. Stadigvæk tæt på at vinde. Det, der er lidt overraskende ved det, det er, at dem, de er dræbt så mange gange offspawn, det var dem, der endte med at vinde koppen, eller hvad? Nej, men det er det sgu ikke. Nej, det var, de hed noget VS eller en turtle i hvert fald. Jeg troede, der hvor der stod Turtlex, der troede jeg, der stod Trulex. Alle gange, hvor jeg har set det stå i hvad hedder det, killfeeden, jeg har tænkt over så mange gange, at det var mærkeligt, at han har fået ny ork. Nå, jeg må se. Jeg er bare ved at blive gammel. Sangel og Marius, de bliver nummer 3. Thomas og Chino spillede sammen i dag, fordi at Chrissy er på ferie. Synes, de fik en ganske udmærket kop med sjæl plads til dem, Pablo og Baby spiller så lige præcis inden for top 10. Loki og QB bliver nummer 19. Fred, Oxy og Trip, på trods af, at de basically ikke nåede at spille mere end en enkelt minut de første to games, får en 18. plads, ganske udmærket comeback, Ferns, som jeg ikke aner, hvem er, men åbenbart dansker. Det er altså en 26. den der match history, åbenbart. Og så har vi Dexy og Eclipse, som har basically lagt nummer 40-43 hele turneringen. Har også kun spillet 3 games, kan man sige. Det er nok derfor.